Hej med dig. I den her uge sendte jeg et nyhedsbrev ud, hvor jeg fortalte lidt om vores release-lakker til flerlagsetiketter og kom med en række gode råd til, hvordan man kan sove trygt om natten ved at køre flerlagsetiketter uden den der, jeg håber det virker. Samtidig så er der også altid lidt sjovt i bunden af nyhedsbrevene, og den her gang der kørte vi en konkurrence om den her, eller rent faktisk 2 af dem, og de meget berømte er printsokker, og den fine mulepose. Og der er 2 heldige vinder. Der var en hel masse, der sendte mails ind og skrev, det er koldt. Og nu skal vi lige have trukket lod om 2 heldige vinder. Jeg kigger ikke ned. Og jeg står lige og overvejer, om jeg lige skulle tage briller på, så jeg kan se, hvem der jeg trækker. Det tror jeg faktisk er en god ting. Gør lige det. Fine briller. Sådan der. Godt. Ruder det rundt. Trækker en vinder. Det her, det var Henrik Jensen. Henrik, jeg skriver til dig, så finder jeg vi lige ud af at få en lille mulepose afsted til dig. Tillykke med det. Und næste levende billede. Ja. Thomas, du får også lige en mail fra mig, så jeg kan få din adresse. Tillykke til jer og til alle jer andre. Tusind tak, fordi I legede med. Og hvis du stadigvæk godt kunne tænke dig at få lidt at vide om release-lak, så kan du prøve at tjekke din indbakke og se, om ikke der skulle ligge en mail til dig om, med gode råd til lakering af flerlagsetiketter. Og hvis den ikke ligger der, så skriv lige til mig eller ring til mig, så får den der bare. Ha' det rigtig godt og rigtig god weekend.